Det er bare de koldeste blikker, man får. Så vi har lige fået lov til at køre med til Odense. Den kan vi så stille os derhen og stå med det her skilt, så nemt vi kan finde nogen på et kvarter. Ja. Nu prøver vi lige at bruge Google Maps til at se, hvor... Hej! Hej! Må vi komme med?